Jeg synes jo, dommerne i Sirup-kamp på nogle spader. Så kan du så bare... Ja, ja, men der har vi altså en anden vinkel på det, Mads. Velkommen til Stjernholms NFL-hjørn. Endnu en gang uden Søren, men med sidste rest af julehygge i Titans farver. Så i stedet for, så er det Stjernholms NFL-plads med Mads. Altså, det er Mads Holm, han er Søren Dyrs erstatning, fordi, og det er fordi Søren er, nødvendigvis er ude for live efter hans brandert stunt i sidste uge, men han er i hvert fald i Jylland. Au. Ja, så der har vi kåret ugens første spade, Søren Dyr, fra jeg, at være i Jylland. Jeg har mest bare, for du har en at snakke med, ikke? At snakke til. Ja, med til, så sådan noget. Du skal også sige noget på et tidspunkt. Du gjorde det fint her. Fisk. Ja. Super. God start, Mads. Ja. Ja. Ja, det går også meget godt. Super. Vi skal endnu en gang altså forsøge folks NFL-oplevelse ved lige at svine lidt på nogle atleter, som er et godt stykke bedre end os. Og det er sådan set det, vi bare dybest set er misundelige over. Ja. Ja, du er. Okay, nå, du har det fint med det? Ja, jeg synes bare, folk er bedre generelt. Nå, okay, ja, det er selvfølgelig en anden ting. Ja, så bare for at tørre vores negativitet ud over andre mennesker egentlig. Men vi skal starte med at rose et menneske. Ugen geni, nemlig mig selv. For at købe det her setup, hvor jeg skal se sidste runde af NFL i fucking HD. Bare. Selvfølgelig streamet Game Pass direkte over internettet. Købt på gulklud.dk. Ej, hvor smukt, Anders. Ja, ikke, så jeg selv får nogle af pengene tilbage. Hvis ellers Claus giver mig løn for det her. Får vi ikke løn for det her? Ingen løn for det her. For fuck. At du får tag over hovedet i et kvarters tid og alt muligt, mand. Du skal da bare være glad. Det er faktisk plus. Der er en kæmpe bonus. Ja. Ja, sæsonbonusen, den bliver helt vildt. Nå, det er fordi Claus har en idé om at sælge bleer via sådan noget postordre inde på siden. Så det får du brug for? Nej, vi får pengene, når det bare vælter af, hvor han er voksen. God bleer, men du får også lov til at ligge ind med restlageret indtil næste år. Det er muligt, han gerne vil køre lager i mit kælderrum her. Ja. Det skal vi lige se på, om jeg får lidt ekstra for. Det er også ligegyldigt, vi skal tilbage til NFL-tingene. Første punkt på dagsordenen er vores punkt, eller mit punkt. Ærgerlig. Eller fryd med fryd på, hvad man nu lige vil kalde det. Jeg har ikke helt døbt det endnu indslag. Men den går til Seahawks og Seahawks fans. Ja, fuck dig. Ja, fuck dig. I blev sådan set snydt for en kamp der, hva'? Ja, det synes jeg også. Sidste kald er en interception, for åbenbart fordi dommerne mener, at bolden bouncer på en overarm. Hvordan? Seahawks. Ja, det er lidt mærkeligt. Men hey, når man har vundet en kamp sidste år på et tvivlsomt dommerkald, så er det vel bare karma lige ind i karma. Men sidste år var tvivlsomt, fordi det kunne alle selv have gået begge veje. Og det kunne du ikke se på replay. Her kan du tydeligt se, at bolden rammer jorden, og det der støv ryger op, og så... Hvad fuck? Ja. Tvivlsomt dommerkald mig. Jeg synes, dommerne var nogle spadere. Sidste uge, lige så store spadere som Søren Dyr. Søren Dyr kunne have dømt den kamp. Dommer karma, sådan er det bare. Næste indslag, den går ikke i playoffs, fordi det ser vi jo frem mod nu. Kigger på playoffshold, der spiller lidt for ringe til, at den nu kan gå senere hen. Jeg siger bare, at de der dommer kunne ikke være gået i playoffs. Dude, jeg kan ikke lade vi er færdige med det. Jeg kan ikke lade vi er færdige med det. Jeg kan ikke lade det. For fuck's sake. Kansas City Chiefs. Det går ikke i playoffs. Den går ikke i playoffs. Helt ærligt, for helvede. Og der bliver, altså... Det er ikke så meget sådan selve spillet, fordi Alex Smith er, hvad man vil kalde, en god game manager. Et engelsk ord for hvert arm, som vi har etableret tidligere. Rigtigt. Men du kan ikke forlade løbespillet, bare fordi I begynder at være lidt bagud. Fordi han kan ikke rigtig vende en kamp. Og løbespillet gik stadig godt, da Andy Reid bare tænkte, nej, nu kaster vi. Nu skal vi bare kaste. Og også fordi Alex Smith kan ikke holde sig kold sådan i hovedet, når det virkelig brænder på. Det er Andy Reids arbejde, og det gjorde han bare pivringe lige der. Og du er en meget erfaren mand, og meget tyk også. Så det bør han kunne klare bedre i playoffs. Hvis han overhovedet skal spille andet end wildcard round. Jamen det er det. Det tror jeg. Og så når jeg holdt fast på bolden. Gider I? 5 fumbles, det var som at se kvindelandsholdet i håndbold eller sådan noget der. Au. Ja. Det er en helt anden sport. Måske skal Kansas City til at kigge lidt på noget harpiks. Nå, så er det tid til Tim Tebow Watch. Har du holdt øje med det, Mads? Har han fået et arbejde? Det har jeg faktisk. Tim Tebow, har du fået et arbejde? Hej, hvor er din du nu? Hej. Du? Ej, det var skidt det der. Ej, det er derfor, jeg ikke skal være. Ja, du vendt rundt på bogstaverne. Ja. Har du fundet en gud, eller hvor er dit job nu? For fuck's sake, det er jo lige meget. Ja, vi går videre til drukspillet. Tim Tebow har i hvert fald ikke et job, så vidt vi ved. Det kan være, han stabler kasser noget sted. Nå, den her uge, det er jo nogle sindssyge kampe, vi skal se. Det er kampe med playoff-implikationer, alle tre. Det sidste spilrunde. Det her bliver fornøjeligt. Der er absolut ingen grund til at være ædru af den grund. Nej. Så selvfølgelig fortsætter vi Søren Dyrs dejlige drukspil. Og Mads, hvad har du fundet på at regle til os? Først skal vi se
Bengals Ravens. Ja. At Bengals. Fantastisk. Det bliver mega god kamp. Hvor vi lige har en milliard kroner quarterback i Joe Flacco, som ikke betyder noget for den her kamp. Og så har vi en anden quarterback på den anden side, som kommer til at betyde rigtig meget for den her kamp. Du skal selvfølgelig drikke hver gang Andy Dalton, han bare kaster langt og ikke rammer noget som helst. For det kan han ikke. Han kan simpelthen ikke finde ud af det, når det er plus 20 yards. Andy AJ Green. AJ Green dækker 80% af banen, og du rammer stadigvæk de sidste 20%. Hvad mindre du er så heldig, der er en eller anden forsvarsspiller, der lige slår til bolden, så du er over til AJ Green. Bitter Ravens minde. Ja. Au. Det skal du selvfølgelig også drikke på. Hver gang de ikke kan lade det ligge, at den sidste kamp mellem de to, den blev vundet på en Hail Mary pass. Ja, hver eneste gang, man nævner, at James E. Hedde på, han var lidt uheldig der til sidst. Hvad der ellers var hans livs bedste kamp. Okay, gode drukregler. Så er vi stille og roligt i gang, indtil vi skal se Packers Bears. Ja. Ja, det er rigtigt. Der skal du bare, det er meget nemt. Drik hver gang Jay Cutler, han argumenterer for, at han ikke skal franchise tagges. Hver gang Jay Cutler er en kæmpe spade, og man får alle til at sige, hey, var ham der backup quarterbacken ikke lidt bedre? Det var han ikke. Men backup quarterbacken lavede ikke små dumb balls på bagfoden, som bare sidder lige i skuffen på en DB. Det hvilket er klassisk Jay Cutler manér. Det kan jeg godt lide. Det er rigtigt. Men han kommer ikke til at spille. Det gør Jay Cutler. Og Jay Cutler kommer til at fuck up. Og det glæder vi os til at se alle sammen. Nå, hvad er Packers drikker på egentlig? Der drikker du bare hver gang Eddie Lacy. Han ligner en dansende bjørn. Så du tænker, når den tykke dreng, laver et spin move, enten for at komme i endzone, eller simpelthen bare for show off skyld, så drikker du lige en stor tår i øl. Eller hvad du? Daiquiris. Hvad du har? Hvem drikker daiquiris i NFL? Der vil jeg lige sige, at altså en original daiquiri er jo bare rom, lime, sukker. En fremragende lille cocktail. Hvor de fleste identificerer daiquiris med jordbær og paraplyer og sådan noget der. Men er det så ikke det, en daiquiri er? Når det er ligesom nej, en daiquiri er sådan set rom, lime, sukker. Og en strawberry daiquiri, det er sådan med frossen bade. Og så kan du få en blueberry daiquiri, du kan få en ginger daiquiri og sådan noget. Kan man ikke argumentere for, en daiquiri er det, fleste mennesker associerer det med? Nej, det kan jeg ikke her. Okay. Det er også, nu bliver det for specifikt. Den semantik skal vi tage. Sidste kamp. Ja. The big one. Det er tredje år i træk, at Dallas Cowboys spiller for at komme i playoffs i den sidste kamp. Okay. Hvis de taber, så går de 8-8 for tredje år i træk. Og hvis de vinder, så er de i playoffs. Men hvorfor skulle de gøre det? Nu har de ikke Tony Romo. Til gengæld så har de Kyle Orton, og det bliver spændende. Det bliver rigtig spændende. Endnu en game manager. Ja. Og meget langsom. Ja, til meget. Det er han også. Men faktisk skal man ikke drikke på Kyle Orton, fordi det ville være for nemt, hvis man drikker hver gang, han gjorde et eller andet dumt. Så man skal drikke hver gang, at Eagles de lige slår et ekstra søm i Monte Kiffins kiste ved at tage over 20 yards. Hver gang der kommer et play fra Eagles side, der er på 20 yards plus, så drikker du lige. Monte Kiffin, du er gammel. Ja, er du gammel. Og tyk. Han er faktisk tyk. Ja, det er jo det. Det er derfor, han er blevet gammel. De fleste NFL-trænere, de bliver ikke mere end 55 på grund af den der BMI på 60. Nå. Og så... Cowboys-drop-reglen. Ja, så skal du simpelthen drikke, hvis DeMarco Murray han får en carry igen, eller? Hvor lang tid går der før, at Cowboys de forlader deres løbespil? Jeg siger, de gør det i hele første halvleg, og så giver de op på det. Lige meget, hvor langt foran eller bagud det nu skulle være. Det her er faktisk bare meget dig, der hader Cowboys-koordinatorer. Ja. Det er både offensivt og defensivt. Bare dårlig coaching. Oh. Efter de første 7 uger, hvor jeg havde tabt en masse penge, så holdt jeg op med at holde med Cowboys. Ja, det bliver curse of Wade Phillips. Ja, fuck. Og det er faktisk meget spørgsmål. Cowboys er jo det hold, der bliver vædet mest på i amerikansk sport. Mest af Jerry Jones selv. Det er bare ham, der sidder og kaster penge til højre og venstre. Et stort gamble. Og du skal også i bunden, hvis backup quarterbacken, han overhovedet rører banen på noget tidspunkt. Det er fantastisk. 41 år. 41-årig elgamle John Kitna har tilbage. Taget en uge fri fra sit lærerjob for at spille fodbold. På en high school. Og han har lovet at donere alle pengene til den high school, så selvfølgelig bunder du bare. Der er faktisk vandfald, indtil han forlader banen igen. Hvis han nogensinde går ind på banen, så forlader den der dåseøl bare ikke din mund, før han er væk igen. Det er sådan regler. God regel. Det er sådan regler. Faktisk så vil jeg også våge at påstå, at John Kitna er hurtigere end Kyle Orton. Ja. Jeg tror stadig, han kaster sikkert også bedre. Ja, egentlig. Man begynder at undres. Nå, men det var alt fra Stjernholms NFL-plads med Mads på den her runde. Og så ses vi forhåbentlig i playoffs. Muligvis med Søren, men helt ærligt. Okay, så shit. Ej, du. Jeg kan godt lide at se det. Nå, okay. Jeg synes, I er fint, bror. Også med Søren. Yeah.